alle sammen. I dag der spiller vi noget med matchmaking ind på Mirage. Sidste episode der spillede vi på, hvad hedder det, Cash, og nu spiller vi Mirage. Og vi starter med at være terrorister. Og vi starter med at købe Tech 9. Og jeg starter med lortepenge. Det er nederen. Ja, det er nederen. Og vi har fået nogle ændringer. Det er, at vi har begge to fået Glock 18 Water Elemental. Ja, som jeg også stod der i starten. Ja, og William han har fået en AVP Corticera. Og vi har begge to fået en AK-47 Kartel. Ja, bilteste. Ja. Men dog, på skræmmerne, der er det Factory New Look. Men på mørket, der er det bilteste. Ja. Hvorfor siger jeg bilteste? Fik 2. Jeg fik 1. En house. Fik ham. Jeg tror, jeg har sikret mig en MVP-star. Ja, det havde jeg. Det gik også rimelig godt for mig. Jeg fik 2 kills. Jeg fik 3. Ja. Og så har jeg solgt min Tech 9 Sandstorm, og så har jeg købt en Isaac. Og I burde også meget gerne kunne høre det. Jeg har haft fødselsdag, ikke? Så her i går der holdt jeg den for min familie, så her kan I høre. Nyt tastatur. Ja. Det er bare rart. Ja, det er ret sgu. Ja, det var bombe. Og det larmer. Jeg elsker bare tastaturer, som der larmer. Altså, jeg kan ikke fordrage tastaturer, som der ikke larmer. Og så fik jeg også en nyt headset. Mit det larmer på en lorte måde. Synes du ikke også? Og jeg fik en UMP. Nej, jeg døde. Du skal sgu da ikke rush, når du har bomben. Nå, jeg troede, det var en anden, der havde bomben. Lol. Jeg havde godt set, at jeg havde bomben. Jeg havde bare sådan, der glemt det, ikke? Ja, I går. Så vil jeg få hjemme. Tag den AK. Ja! Gå ind bare flæk. Nej, jeg kan ikke finde ud af AK-spray, altså. Og vi har tænkt for, at vi skal lave en serie, der hedder Random. Nice. Vi har tænkt på, at vi skal lave en serie, der hedder Random et eller andet. Hvad hedder det? Med random øjeblikke. Ja, random øjeblikke. Så det bliver måske en kommende serie. Ja, fordi vi sidder rigtig tit bare og fjoller. Ja. Og hvis vi er ved at tabe, så sidder vi også bare og irriterer vores teammates. Ja, også sammen med vores venner. Ja. En der hedder Oscar og sådan noget, det er tit ham. Og Olle. Så syng og sådan noget. Men Oscar ikke Olle. Hvad? Olle han er Oscar, ikke? Jo. Nani. Nacho Silva. Ja. Nej, hvad laver han? Måske sådan noget der kunne blive noget af random øjeblikke. Bare hvor vi vil lægge rage lidt mere. Undskyld, jeg skulle lige ind til vand. Nå, synes du, jeg skal købe AK? Nej. Vi kan klokke dem op. Køb Galil armor. Galil armor. Jeg har ikke noget skin til Galil. Jeg har StatTrak Kami, og jeg har 4 kills. Jeg kunne ikke så godt lide Kami, så det solgte jeg. Altså grunden til, at jeg altid bruger Kami, eller at jeg altid vil bruge Kami til Galil. Det var fordi, det var mit første skin. Jamen, jeg traded mit første skin, og så købte jeg en, der var i StatTrak. Hvem tradede du dit første skin med? Det var mega godt af mig, fordi jeg traded den med Fisher for en CZ til tiskris. Okay. Det var en mega godt trade for mig. Havde den du traded, havde den StatTrak? Nej. Helt normal fieldteste. Jeg tager den her PP. Det er mig, der lige smadrer den af vens. Ja.
Så siger du, ham der kender jeg ikke. Nu har jeg M4A1. Og lortevåben. Der kommer P4 Bison, ikke? Sådan noget der. Jeg mistede ingen HP. P90, nice. M4A1. Jeg kom til at gå lidt sent, så jeg mistede lidt HP, men jeg overlevede. Ja, det var det. Ja. Rasai, come on. Go away. Rush A, no stop rush. Bombe. Ja, okay. Så vi går af nu. Ja, Og jeg tænker bare, at vi går på Palace. Ja, det gør vi begge to. ja. Der er en til, som vi ikke aner, hvem er, som også gør det. Pas på i granater. Eller nader. Så siger du bare, ham der kender jeg Nej, ikke. sorry. Det var fordi, jeg skulle skyde en anden. HP. Det ser ud til, at vi dominerer den. Dominerer dem. Nej. Gå plant. Gå plant. Jeg skulle lige have den her. Den havde lidt flere skud. Så planen er lige for lidt flere penge. Så. Okay, jeg er helt klar. Og jeg har bomben igen. Fuck you. I go meet. Let's go, B. Jeg begynder bare at rendere den efter det her game. Ja, men vi går B. Ja. Du sang Arch før. Hvis jeg redder. Ærligt talt ikke, så savner jeg sgu lidt min Jaguar Cyrex. Ja, den er ikke ude hos mig. Jeg nader. Hjælper hjemme. Wow, hvordan kunne jeg ikke ramme ham her? Ved det ikke, hvad for en våben har du? M48. Samme her. Found one outside there. Go plant. In kitchen, right? Got him. I have smoke bomb Okay, on. en der, hvor vi kom fra. Okay. Found one outside there. Kan vi knære dem så. Han diffuser sgu. Så. Det vidste jeg sgu ikke. Han stod inde i en smoke og diffusede. Jamen, det var mig, der smokede. Ja, okay, han stod inde i den og diffusede. Go away, let's go away. Vi har også lige spillet det første game i dag, lige før på Dust, og der vandt vi. Og det ser ud til, at vi også vinder det her game. Ej, ikke helt sikkert endnu, men det går i hvert Der fald. står 5 midt i hvert fald. Ja, det går rigtig godt. Det Pas ligner på, i jeg hvert fald, nader. at vi vinder. It's not that bad. Okay, Så, Grava til med dem til noget sjov. det gør ikke noget det der. Kommer du lige ud og hjælper? der står en med Amber. Fik ham. She's on the meat. Hvorfor planter du ikke? De er lige sgu i den her AB. Ej! Gå ind og tag min AB, Nej, ikke lige nu. Det er den kritik med det, var. Wait. Gå ind og tag min AB, den ligger hen ved bomben. Den anden side. Må jeg gerne beholde den? Ja. Bare sådan, så det er vigtigt, at vi fik den igen, ikke? Ja. Skal jeg købe en AB til mig selv? Altså, du er rimelig rig. Lad mig bare du gøre det. Tak to co oni mají, tomu se nedá říkat sniper, vole. Okay, jeg går af alene, okay? Ja. Blue is going A alone.
Okay, jeg er død. Det var broderligt, Så vi ikke? kan se lige nu, der bruger han sine kortiserer lige nu. Hvad for en stand er den i? Men det må være. Ja, men det må være. Listen up, bitch, we're good then. It's a bond, man. Go plant, dude, go plant. Shut up. Будемо десь сюди, так. Det er ret dumt, at vores mates, de går bare rundt uden et hoved. Altså, de tænker bare, idioter. Jeg spoiler en gris. Vi står rundt om i knaver. Aha. Det blev nødt til at knæve. Jeg har godt lavet. Det er dumt, at han ikke går efter at plante. Jeg tror ikke, han kunne nå det. Og jeg tror godt lige, han kunne nå det, hvis han sådan lå være med at stoppe, ikke? Lod være med at stoppe, ikke lå. Ja, wow. Okay, vi går midt, okay? Yeah. Jeg har lyst til at købe en gev. Bare for at drille dig. Så det er sådan, at Ej, det var sjovt. Inden da, der kører jeg bare, jeg kunne glokke amok, fordi at, jeg har ikke så mange penge igen, hvis jeg skal købe AV. Ej, det. What? Han så mig bare igennem en smoke. Spectate mig. Ja, jeg gør det allerede. Hvis du er død, så husk at spectate mig, fordi så er det sjovere nok, ikke? Så er det sjovere at se på YT. Hvad fuck laver han? Han er arch, hvorfor vil jeg sgu da ikke Kom nu! Ja! Nej! Nå, den skal se lidt til vente. Hvor er det rent? Breden tam może żart. Nice, good job, dude. Nice. Ham der er ret god lige nu, og spiller jeg bare røv, altså det gjorde jeg også i sidste game. Som przedstawiał był blisty. Jak ty. Og August han troede ikke lige på, at jeg var silver 3, og på lidt tryk tab, så har vi bevist det. Så der hvor man laver den der effekten, så den zoomer ind, og så sætter vi sådan noget musik på. Åh! Det var så Det sygt. er fordi han troede ikke på, at man kunne gøre det på 6 dage, så skrev jeg sådan, jeg har gjort det på 1 dag, og så skrev han, at det var umuligt. Og vi gjorde det jo begge to, Ja, så... Tag den... Nej, tag den ikke den anden 4. Ja, godt lavet. Godt lavet. Wow, Guardian, den er faktisk også meget fed. ja, jeg ved det. Den er også mega billig i Minimal Wear. Jeg går lige ind og Og tjekker. FN. M4A1 Guardian FN. Factory New. Den er dyr i FN, synes jeg. Den er billigere i MW. Jeg kalder det bare for MB, hvis det er en forkortelse. Give me Shit, den er også dyr. Thank you. Det koster den ikke 5 euro. Nej, den koster 6. What the fuck, den koster Jeg går ind den? og tjekker i FT. Den koster 5. Wow, så går han hen og planter. Det er egentlig meget. Factory New, den koster 7. To są za ale patrz, ten na nas zamyślimy. VP skins. Jeg går lige ind og tjekker, hvilke VP skins der er. No nie. Asimov, det... Nej, hvad hedder den? Dragon Lord, det er virkelig den fedeste. Ale patrz, Ja. Hørte du ved godt, at der er sådan en YouTuber, han hedder Phantom Lord, ikke? Phantom Lord. Ja. Ja, Han vandt den i en trade-up. ja, det har jeg set. Men når jeg prøver at gå ind på den, så er den gjort til en privat video eller sådan noget. Don't know why. Har du også set den der, hvor han får 4 knive på 30 minutter? Ja, det er mega sygt. Han er psykoheldig, ikke? Ja. Jeg tror snart, jeg køber en Pit Viper. Den er mega fed. Jeg hader den. Jeg synes, den er skidegrim.
Den er meget federe end den normale. Ja, det giver det ret i. Christina er klar. Det går i hvert fald ret godt for os. Men jeg tror ikke, jeg køber den alligevel. Hvorfor? Fordi den er for dyr i forhold til, hvordan den ser ud. Den er 2 euro. Ja, jeg synes stadig, altså det er værd at 5 mere euro på at købe en AVP Cortezera eller sådan noget, end at købe en dårlig skin. Den der Pink DD PAT, den er mega grim. Ja, den er mega grim, og det er alligevel sådan skide dyr. Nej. Jeg har bare brugt alle mine penge i den her runde, ikke? Og så dør jeg. Eller alle og alle, ikke? Jeg spækker dig lige. Jeg spækker dig. Fød et barn. Godt lavet. Ej, den der bøg på skujer. Er det sjovt, fordi lige da han sagde det, ikke? Lige da ham, da han sagde det, ikke? Eller lige da jeg sagde, hvorfor skulle jeg så se ham der med okay. Nej, altså det var lige da du har sagt, fød et barn. Du er der med TikTok på. Så siger han okay. No problem, guys. Tabte vi. Ja, vi tabte den. Så kommer jeg til at købe MP7. Der er også en mega grim skin til Max 7, der hedder Bulldozer. Nej, MP7 mener jeg. Nej, Max 7. Ja, stadig den, ikke? Hvad er der med den? Der er Bulldozer. Ja, det der skin, der hedder. Altså, hvis det er så grimt, så forstår jeg godt, at det hedder en Bulldozer. Ja. Altså, det er bare typisk. Ingen, altså. Ej, men tøsedreng. Jeg har bomben, og det er mig, der rusher, altså. Men jeg er af. Og hvad side er du? B. Har du plantet B? Ja. Han er af! Han kommer der fra kitchen der. Og han tror det er af, han tror det er af. Han er lidt derinde i Snappers næst. Tag hans AVP. Skal vi ikke lige mute ham der nien der? Ja, lad os bare. Jeg mødte bare alle undtagen dig, fordi at det er godt, fordi at så skal du bare lade være med at sige noget. Det gør ikke noget, hvis jeg siger det, fordi så kan jeg jo ikke køre det ind i vores chat, vel? Men det er bare sådan, så det ikke forstyrrer. Ja, der står det. Men det ser i hvert fald rimelig meget ud til, vi vinder. Før der stod der 5-1, og nu står der 10-2, så der står faktisk det dobbelt. Ja, faktisk. Og vi spiller jo altid de 16 runder. Med mindre at det bliver 15-15. Jamen det ser det ikke ud til, at det gør. Jo, med mindre at alle deres store brødre lige kommer, ikke? Ja, alle deres storebrødre lige kommer og slår deres hack til eller sådan noget. Nej, ligesom din storebror, ikke? Ja, han er silver elite. Du var bare lige selv på 3. Så kommer din storebror, ikke? Og så sådan... Nå, skal vi lige vende den her for dig, Julius? Det er nogle gange, når jeg skal spise eller sådan noget. Og han skal hjem til hans ven Mikkel eller sådan noget. Og så siger han sådan, kan jeg godt spille den færdig? Så skal jeg bare, ja. Og jeg er rig, sgu da. Jeg har kun 9.000. Hvis min røv er spids. Det ved jeg sgu ikke. Nej, sådan der. Røv ikke, jeg kommer. Vi har fået vores svarer tilbage. Ja, det var dejligt. Jeg kunne også godt lige tænke mig at komme op over ham der, ikke?
Urban Daskøl. Jeg fik en, og så døde jeg. Hvad laver ham der den sidste? Stay. Han kan ikke lide at stå stille. Take lock. Goose, there's. He is not there. Synes du, jeg skal købe de der Urban Shock? Eller hvad var det nu, jeg spadede op til? Nå jo, det var den der Bright Water. Det ved jeg altid ikke. Hey, det er sidste runde før halvleg. Er det? Ja. Så skal jeg bare lige købe alt, hvad jeg kan. Skal du grovkøde? Ja, grovkød. Hey, nej! Hvad der? Nå. Jeg skulle lige så købe grovkød, men så er vi på T. Jeg har nametagget et våben for Julius. Den hedder grovkød. Og det er en skar. 20. Grotto. Det var fordi, vi spillede på et tidspunkt, og så brugte vi begge to skar 20, og så sagde Julius, det er sidste rundt før halvleg, og så siger han så skal der grovkødes. Ja, det var meningen, jeg skulle have sagt, så skal der grovkøbes. Ej, hvor klamt. Hvor er det klamt. Nej, hvordan kan han skyde mig, når jeg var væk? Ej, hvor er nederen. Okay, er det en bitte fugl? Jeg skal altså linke dig en video, der er mega sjov, okay? Jeg gider ikke at gå ind på New York, og bare aldrig gå ind på sådan nogle der rare links. Jeg ved ikke, hvad hvorfor. Hallo sammen her, Jeg er han... bange for, at det er en skrimmer. Nej, bare rolig. Men jeg har prøvet at være inde på en skræmmer før. Det er mega nederen. Synes du ikke også? Jo, det er mega noget. Fisheren havde engang en skræmmer som profil beskrev ting. Easy peasy lemon squeezy, guys. Ja, Easy. han havde engang sendt en til mig. Altså det der profil, humørbesked, ting. Ja, det var sådan en screamer. Hvad for en? Det var med sådan en person, som der stod ligesom i Five Nights at Freddy's 1, og så stod bare, og så var den der lyd sat ind. Ja. Og så skiftede den hele tiden farve fra hvid til sort. Ja, det er så sygt i hovedet. En af de der bamser, der står sådan mega sygt, ikke også? Mhm. Det er hack. Det er så meget hack. Jeg står, og han kan slet ikke se mig igennem en smoking. Og så skyder han mig lige præcis der, hvor jeg står igennem en smoke. Lige i klunkerne. Nice, godt. Det er godt, du tog den der Glock. Nej, take. Jeg vil ikke. Take. Fail. Det er mega OP at have tag som CT. Ja, jeg elsker bare mit nye tastatur. Jeg synes, det er skide cool. Kom, vi går B. Sammen med ham der orange. Jeg tror måske, de går midt B, fordi jeg har hørt sådan en scout midt. Det kunne jo være. De går house. Jeg kommer. Der var en, der gik car, så jeg. Nej, altså, jeg fik bomben op i house.
Jo, han gik ned, bare lige bag dig. Han var kar. Jamen, han var jo ikke kar, hvis han ikke var der, vel? Han var bare gået ned, det var det også det, jeg mente. Ja, godt nok. Nice. Jeg fik ham med bomben først, han kunne nemlig ikke se mig ned fra vinduet, og så skød jeg ham, fordi jeg kunne se ham. Hvis vi vinder 2 mere i træk, så er det triple derinde, det vi tjekkede i starten. Skal vi, eller skal jeg vi køber Heavy Heaven godt. Ja, jeg var lige ved at gøre det. Altså, det er utroligt, at du kan købe sådan en totalt, kom lige i ben med mig, billig gun, ikke? Mm-hmm. Og så, når du køber granater og armor med, ikke? Så bliver den bare skide dyr. Ja. Det er A. Ja, I see. Nej! En op på de der kasser ved siden af trapper. Lige der! Okay. Jeg vil hele tiden protect den her bombasser. Nice. Good job, guys. Hvad er det der Artillery? Hvad mener du? Det der nogle gange står under MVP-ting. Det ved jeg ikke. Fordi der stod, jeg havde en Artillery på 44, da der var 14% eller sådan noget. Det fatter jeg ikke. Jeg har aldrig set det før, så det må være en ny ting. Jeg flækkede lige 2. Hvor er det? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er B. Jeg tror også. Nej, han er midt. Nice. Vi vinder sgu den her. Ja. Nej, jeg kommer til at smide min AVP. Jeg tjekker midt med AV, så... Var du der også? Ja, hvis jeg lige får min AVP tilbage. De har mistet en spiller. Jeg gad overdrevet godt lige at komme op over ham, der er foran mig, ikke? Fuck lige af dig der med autosniper. Skyder dig snart i hovedet. Han er stok. Er han en stok? Nej, han er jo stok. What the fuck, hvor blev han af? Ham der med autosniperen, han flækkede ham. Han er lige her. Nå, bomben her. Ja, Nice. du beskytter lige, så går lige B. Okay. GG. Easy peasy. Easy. GG. Easy. Nå, hvad vil vi sige, Jux? Как нехуй. Eller Julius? Ja, jeg siger bare tak for i dag. Ja, vel. Hej.